Farming. Ja. Indlægget ligger godt imod Mario Farming, der bliver det mål. Det er et mål efter sin ankomst til Lyngby og Superligaen. Eller er det Farming? Nej, det er Farming. Det er Farming, ja. Ja, det er flot. Ja. De har givet ind der. Der til Farming. Farming tager med ind i feltet. Farming, stor mulighed. Og scoring for den unge Magnus Farming. Nu skal de forholde sig til Hebo igen. Klipper navnet af frem til Farming. Det er så præcist af Lyngby. Det er på de små afleveringer. Det er på de store linjer, at de rammer hinanden. Fortsat Farming over til venstrebenet. Den bliver lige rettet af. Ja. Han tager heldet med sig. Og så går det altså bare den anden vej. Varming, Jens Martin Gammelby er med. Spørgsmålet er, om han bliver bedt om at tage noget tid nede ved flaget. Varming direkte på. Han er godt gået hele vejen, Varming. Han er hurtig. Fortsat Varming. 2-0 til Lyngby. Den bliver lukket der. Lyngby tager endnu en gang 3 point. Og mission og overlevelse lever i bedste velgående. Og score.